brevet, der er der introduceret en måde at gange på med cifrene 6, 7, 8 og 9. Altså hvor man ganger den slags tal med hinanden. Måden hun viser det på, og det var også den jeg prøvede at vise dem i fredags, er at hun har 5 her, og så har hun 7 ved at tage 2 ned. Så 5 plus 7 det er 2. Det her det ligner ikke lige 7. Så derfor har jeg en idé om, at vi skal prøve at gøre det på en anden måde. Så det jeg vil vise nu her i den kommende uge, det er at vi starter med at have 5, og så lægger 2 til for at få 7. Det giver mere mening. Så hvis vi nu skal gange 7 med 8, så har vi altså 5 her, og lægger 2 til. Det er 7, og den her størrelse herovre, den er 8. 5 og 3, det er 8. Så er det jo den, der strider op her, som er 10'erne. Og dem tæller vi bare derudad. Så 10, 20, 30, 40, 50. Dem vi har nede, det er så 1'erne. Og de skal ganges med hinanden. Læg mærke til det, de skal altid ganges med hinanden. Så herover har vi 3, og her har vi 2. 3 gange 2, det er så 6. Så det bliver 56. Hvis vi har 6 gange 6, så har vi altså 5 plus 1, det er 6. 5 plus 1, det er 6. Og der har vi sjovt nok 2 10'er. Det er 20. Men til gengæld så har vi jo 4 her, og 4 her, der skal ganges med hinanden, så det giver 16. Så derfor kommer vi op på 36. Hvis vi så skal sige 9 gange 9, så har vi 4 oven i de 5, det giver 9. 5 plus 4, det er 9. Og der har vi 8 10'er her, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Og hernede har vi 1 gange 1. Læg mærke til 1 gange 1, det er 1, så det giver 81. Prøv med det, eksperimenter med det, leg med det, giv det en chance. Nogle børn vil have meget gavn af det, nogle kan allerede tabellerne, så de har ikke brug for det. Og for nogen, der vil de komme til at tænke på nogle andre metoder, de kender forvejen, som måske er nemmere. Og det er jo det, der går ud på det her arbejde med tal. Det er med at finde ud af ens egen metode, og hvad giver mening for en. Så, giv det en chance. God arbejdslyst. Hej.